Hvorfor er jeg i park, mand? Jeg trækker håndbremsen hver gang. Er du klar til en lille tur? Ja, så kører vi okay. Fedt. Okay. Ja, jeg kan godt være det bliver lidt stræk. Det er fint. Fuck! Okay, griv, Palle. Se om du kan sætte det ovenpå. Ryk den seriøst ned igen. Her, griv. Jeg kigger angiveligt på forkert vej. Ja, det tror jeg, du gør. Du står med ryggen. Her, griv. Godt. Så releaser jeg. Der er fandme ikke meget arbejde på. Nej, det er det, du har. Bakgear, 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 bakgear. Forkert knap. Jacks power på. Au. Nå! Det er så vi kan skifte dæk, mand. Eller... Så tager vi begge to et væs på samme tid. For det fucking smadret. Oh my god. Oh shit. Så fjerde, kom. Det var fjerde, det er femte nu. Oh shit. Hvordan kunne det ske? Pelle? Ja. Det er et hul. Jeg elsker dig bare sidde og kigge kortet. Ja. Hvor er den? Sådan tror jeg. Hvor er du så henne? Så... Jeg kan ikke rigtig sige andet end herovre. Jamen, jeg kan høre dig. Du er der. Hov. Nej. Nej. Hvad fuck? Det fik du lige i røven. Efter 6 mål. Det er det vigtigt, ja. Det er godt. Jeg tager bare lige mine forholdsregler. Ja, det kan jeg godt forstå. For fuck's sake, man. Nej, sorry. Der tog du... Føl din psykopat, altså. Hvad fuck? Ej, de her, de er måske også varme, dem her jeg sætter op nu, faktisk. Hvad vil have min kørebejer? Ja. Jeg drikker også lige den her, sat til dig, så sætter jeg lige nogle kolde. Oh shit. Sæde. Jeg går skide.
Nå. Men så må vi jo bare... Videre. On the road again. Du skal... Den plejer at virke, hvis man lige starter bilen. Nå, ja, okay. Prøv lige at parkere en gang. Okay. Jeg er nødt til at sætte en stopklods på dig. Stop! Prøv lige... Du sagde parker. Nej, jeg sagde parkere! Det var... Nu bliver du der, kammerat.